Så de billeder blev jeg faktisk bedt om at slette igen. Ja, jeg har vel dårligt styr på, hvor mange gange jeg har været udsendt afsted på reportageture eller det, der ligner. Men jeg har været de fleste steder, hvor Danmark har haft soldater udsendt i perioden fra 1992 til 2012 stykker. Vi lander i lufthavnen i Bagdad. For det første har jeg jo fløjet uendelig mange gange ind til 130, men det er første gang, hvor man kommer fra 10.000 fod, og så lige pludselig, så siger de hold fast, og så lægger de flyet nærmest vandret ned, fordi at der kan jo komme en raket og skyde sådan til 130 ned. Så det er fra 10.000 fod til scratch på et øjeblik. Det har jeg sgu ikke lige prøvet før, selvom jeg har fløjet en del til 130 mange andre steder. Så kommer vi ind og bliver iklædt hvad som helst, alt hvad der nu skal til for at køre der, og bliver proppet ind i nogle Black Suburban biler med nogle amerikanske soldater, som ja, de havde hår mellem tænderne, det havde de, det er jeg ret sikker på. Og så sker der det. Er I klar, siger de så. Så skruer de op for fuld kamebe på radioen med rigtig, rigtig tung metal musik, og så kører den alt hvad lortet kan trække fra lufthavnen og ind til Green Zone, det vil sige 200 km i timen hele vejen. Fordi man må ikke stoppe på det tidspunkt. Fordi stopper man, så er man i fare for at blive ramt af en raket eller et eller andet. Og vi lurer lidt på den. Den havde jeg sgu ikke lige set komme. Der var et tidspunkt på den der tur, hvor der så er nogen, der holder stille. Og de går bare helt i totalt mode, de der amerikanere. Så der var tension på i Bagdad på det tidspunkt, vi var dernede. Så bliver man installeret på det der hotel, det som journalisterne boede på dengang. Og hvor, som jo også, så vidt jeg husker, på det tidspunkt havde været beskudt ret voldsomt, og nogle af de danske journalister har beskrevet, at de boede der dengang. Men der var i gåseøjne forholdsvis fredsomligt, da vi var der. Det kan godt være, at man som soldat mere ude i den rigtig skarpe ende oplever det som noget lidt mindre, men for os som journalister og fotografer og sådan noget, der var der pres på det tidspunkt. Vi var ude og på et stort stadion, hvor irakerne havde fået x antal kampvogne og noget andet materiel, og en kæmpe parade, og vi så det her, det var faktisk meget spændende at være en del af det. Træning af soldater, hvor danske soldater var involveret. En anden sjov historie var, at de var jo vældig åbne. Det er amerikanerne, der når de styrer det her. Vældig åbne. Og de viste os jo så vej ind til basen, der lå lidt uden for Bagdad. Og jeg filmede jo hele forløbet ind igennem, hvordan man kom ind igennem checkpointet. Indtil de lige pludselig fandt ud af, at det var måske ikke nogen særlig god idé, at der blev filmet, hvordan man havde sikkerheden for at komme ind i basen. Så de billeder blev jeg faktisk bedt om at slette igen. Jeg tror lidt, det bliver en vane, og det er ikke negativt ment. Når man har været afsted så mange gange på kortere ture, som jeg har, så bliver det på en eller anden led rutine. Men jeg kan godt huske, da jeg kom hjem og sagde lige præcis, at jeg skulle til Bagdad de der 3 uger, eller hvor længe det nu var, vi er afsted. Der var jeg havde i hvert fald en datter, som var meget i tvivl om, hvad det her nu handlede om. Og hun havde en alder på det tidspunkt, hvor hun var begyndt også rigtig at lægge mærke til, hvad det fanden det var, jeg egentlig gik rundt og lavede.